udløser vinduet, ikke? Hold da op, mand. I forhold til det andet. Det er lige så båden begynder at bevæge sig. Det ved jeg ikke, om du kunne se, men det gjorde den faktisk. Det er en stor fisk. Hvad er vi ude i? 3? 2,5? Det ved jeg ikke. Det må vi se. 2,5 måske. Men det er sjovt at se, at det der skib til spiller. Er det og 2? Ja, 2 kast, 2 fangster. Ja, det var det, der skulle se. Prøv lige at se, man, den vendte spidsen på båden. Ja. Før parrede den ud af. Hvor meget ligner derude, tror du? Okay. Det må jeg også, jeg har flere timer. Okay. Den skal have sådan den tager lidt tid at løbe ind. Nej, men den tager også Nu går han bag om båden eller hvad? Hold da op, der kom det. Kan det være en stor torsk? Nej. Hold da op, mand. Trækker godt i buen der. Nej, det er ikke. Jeg så der en hul. Den kommer også nedefra. Jeg tror, du bliver... Når du sidder på plejehjemmet, så vil du være stolt over den lille montage, jeg er i gang med at skyde her. Ja, tror jeg. Bare du ikke kan blive der, der er så virkelig på. Nej, når du sidder der og fortæller om, at du fik en sildpisker på krogen. Du giver lige meget prægn, og så stanger den igen. Når jeg skal rejse mig og filme i vandet, ikke? Ja, filme i vand? Nej, og filme i vandet. Nå, nu vender den båden igen. En stor fisk. Det er en rigtig stor fisk. En 60 km, men måske mere. Det er en rigtig stor fisk. Det var dejligt, Kim. Jeg håber ikke, den smutter efter jeg... Så tager den lige en tur mere. Ja, men den er ved at være træt, tror jeg. Hold da op. Så er vi den ud af igen. Hold da op. Men den har også taget 5-6 ture nu. We got you on tape. Er det en af dem, vi skal have billeder af, Kim? Oj, mand. Så godt det skulle modsat igen, du. Oj. Men der går du så ind og styrer den lidt, kan jeg se. Så mest af det her, Kim. Nej, men det er fint. Ja? Nej, men det er
Øj, hvor er den tyk, mand. Jeg vil ikke tage den op. Jeg kan godt have det. Godt gået, Kjeld. Ja. Der er nok flere, hvor de kommer fra.